Hej og velkommen til Røgvandrapporten. Vi er taget på væbnermesterskabet i København. Finalen, vel at mærke. Der er 1500 FDF'ere fordelt rundt på den her kæmpe teltplads. Og vi skal ud og... Ja, hvad skal vi? Vi skal ud og se, hvad der skal til, for vi får nogle flere subscribers. Lige nu, PT er vi på 97 subscribers, så vi prøver lige at få nogle flere. Jeg vil gerne have noget at drikke. Hej piger. Hej. De ser mega sjovt ud, det gør. Vi er ude for at se, om vi kan finde nogle flere subscribers. Til hvad? Til hvad? Vores YouTube, vores FDF YouTube-kanal. Vi har 97 subscribers. Mm. Og jeg vil gerne være nummer 100. Okay, så skal du være nummer 98, du skal være nummer 99, du skal være nummer 100. Ja. Okay. Røgvenner-rapporten. R-Ø-G. Hvorfor røgvenner? Ja, det vil du gerne. Fordi jeg kender ikke det der med, at man altid bliver sendt ud efter en røgvenner, når man er lidt ny og sådan noget, man er på udebane. Ja. Røgvenner. Det er den her. Det er den der. Hvad nummer er du? 100! Yeah! Tillykke, du er nummer 100. Tak. Vil du være nummer 101 subscriber? Eller hvad? Til FDF's nye YouTube Røgvenner-rapporten. Jeg kan give dig en chokoladeknap med pinder, det er nye. Jo, okay, jeg kan godt stoppe, hvis... Ja. Røgvenner-rapporten. Røgvenner, I kan lige hjælpe hinanden her. Samarbejde. Det er bare, jeg er du er god, mand. Må jeg lige... Sådan. Kommer så med på video? Ja, ja. Det kan vi godt se. Mega mange tak. Jeg henter lige der peanuts. Hey, piger. Piger, hvor er I på vej hen? Vi skal ned og kage. Må vi tale med jer? Ja, ja. Men, så er vi med ned og have kage. Er det dem? Ja. Fedt, de er mange mennesker. Yes. Der er mange subscribers. Der er mange subscribers. Jeg stod sammen med Nykøbing Sjælland. Åh, oh, smart. Jeg tror umiddelbart ikke, at vi får dem som subscribers. De flygter fra os. Der er en med strømmen. Vi har mulighed for at få en. Hvad det hedder? Røgvenner-rapporten. Så? Sådan. Nej, perfekt, mand. Hej, hej. Forstyrrer vi? Wow, okay. Vi forstyrrer faktisk ret meget, Kasse. Må vi forstyrre? Ja. Det er fordi, at vi kommer fra FDF's nye YouTube. Vi er ude og lede efter subscribers, så vi har et spørgsmål. Hvad skal der til for, at I subscriber vores YouTube-kanal? Altså, det er jeres fantasi, der sætter stopper. Så er spørgsmålet, om jeg er villig til at gøre det. Vil I tage vores opgave? Hvis du subscriber, vil jeg gerne tage den opvask. Okay, jeg går lige ind og subscriber. Okay, nej, det er ikke mig, der filer af sådan, men tæt på. Den der? Ja, det er den der. Han er abonneret! Okay, hvad var det, jeg skulle gøre? Jeg skulle tage den opvask. Ja. Jeg har sagt ja til at opvaske den her for at subscribe. Så jeg ved ikke lige, hvor jeg har opvasket vand henne. Det er dårligt stil. Det må man jo ikke med en vandpost, det her. Rent spisegrej for et subscribe. Easy. Jeg gør det glædeligt igen, glædeligt igen. Ja. Hej, velkommen til FDF Moset. Bedste kreds, eller hvad? Ja, bedste kreds. Vi er jo ude og lede efter subscribers. Ja. Så hvad skal der til for, at de vil subscribe lige nu her? Kan du bestikke VMU? Til hvad? Point. Det er konkurrence, det her. Det tror jeg faktisk ikke, jeg kan. Du må få, resten af min. Åh, oh, det er jo næsten fyldt. Ja, men, ja, næsten. Jo, jeg vil da godt give subscribe. Røgvenner-kanalen, hvad det hedder? Røgvenner-rapporten. Rapporten. Ej, der kommer to ekstra, der også lige kan subscribe. Ja, har I telefoner? Hvad skal der til for, at I vil subscribe vores nye FDF YouTube-kanal? Det er mega nice. Jeg er for gammel til YouTube. Nej, det troede jeg også, jeg var. Skal vi gøre noget? Subscribe? Ja, men okay. Og nu har du jo fået resten af min sodavand. Den her. Så nu bliver du jo nødt til at subscribe. Oh, vi er på 109! Nå, jeg tror jeg gider. Hej, hej. Hej. Skal I ikke være med? Hvad skal der til for, at I gider at subscribe vores YouTube-kanal? Jeg strømmer på min mobil. Ja. FDF? Ja. Så skal der ikke noget til, den handler om, at vi vidste bare ikke, den eksisterer. Jeg har faktisk min telefon på mig. Den hedder Røgvenner-rapporten. I kan også skrive det på jeres arm. Ja. Men er der ikke nogen, der har mobil med? Nej. Nå, okay, ja. Jeg skriver det bare lige på en af jeres arm, fordi så kan I andre kigge. Mm. Og nej, så skal I alle sammen stå og kigge på min arm. Men det er fordi, jeg har den flotteste arm, jo. Røgvenner-rapporten. Super. Fedt. Ja, men vi glæder os allerede til det. Ja, så får du 5. Ja. Hvor er I fra? Vi er fra Nykøbing Sjælland. Åh, okay, fedt mand. Det var dem, der vi var nede med, hvor det var Nykøbing Falster, hvor de ikke ville subscribe. Ej, det er så vi er glade for Nykøbing Sjælland, når vi er fra Nykøbing Falster. Super. Det her, det er det originale Nykøbing. Ja, det er Nykøbing. Ja, det er rigtigt. Og det er vi enige om, og nu er det på YouTube, så nu er det officielt. Yes. Ja. Vi er ved at finde subscribers til vores YouTube-kanal. Røgvenner-rapporten. Skal du være subscriber? Hvad skal der til for, at du vil være subscriber?
at vi er med på den. Ja, yeah. Det kan vi godt. Hvorfor kommer Fie Larsen frem, når man søger på jer? Et ord. Søg et ord. Vi tager overhovedet ikke ansvar for noget, Fie Larsen har lavet. Hvor mange subscribers har vi skaffet her? 1, 2. Er det 2, der er subscribet? Jeg har subscribet. Ja, mega fedt, mand. Fedt. Hvor mange der er subscribet? Yes, mand. Hvad skal der til for, at I vil subscribe på vores YouTube-kanal? 20 kroner. Hvad hedder jeg? Må vi gerne diskutere det? I må gerne diskutere det. I må bruge lidt tid på fælles forslag. Okay, kom. Nej, du også. Hvad hedder jeres YouTube-kanal? Røgvenner-rapporten. Røgvenner-rapporten? Ja. Og hvorfor kommer Fie Laursen op der? Det ved jeg heller ikke. Skal jeg finde kan ud af du det? Vaske vores ting op? Ja, det kan jeg godt. Vi har en gryde, vi faktisk skal. Ja, vil vi gerne have. Vi skal altså lige se den først, for det skal vi vurdere, om det er 3 subscribers hver. Vi har nogen, der kan opvaske gryden! Du skal bare give hende en krammer. Okay, jeg skal bare give hende en krammer. Jeg giver Carina en krammer. Carina er deres søde lille. Vi holder på den! Jeg er der! Hvad? Du er den bedste leder. Synes du slet ikke, det er akavet, det her, eller noget som helst? Men det er lidt akavet. Perfekt. Okay, nå, om 5 af dine børn subscriber til vores YouTube nu. Jeg har allerede subscriber. Det er mega fedt. Yes, man. Godt. Vi er fans. Og hjælp med at sprede budskabet. Har I merch? Vi får merch, bare roligt. Vi skal se en af videoerne. Nu laver vi sådan en aftale, hvis I kan få os op på hvor mange subscribers, inden at vi går tager hjem i morgen. Hvis I kan få os på 150... Så skal du give et shout-out til Solbjerg. FDF, det gør jeg, det vil jeg gerne. Det var det for i... Jeg kan ikke sige i aften. Ja, for man kan godt se solen og ændre sig. Vi har været ude på subscribe-løb. Vi har fået nogen til at fortsætte vores jagt fra Solbjerg. Shout-out til FDF Solbjerg. Skal jeg lige se, om jeg kan se, hvor mange vi har? Vi er på 115 subscribers, og vores mål var 100, så det er perfekt. Ja, se med på næste video, hvor jeg er ude og prøve alle de fede poster på VM. Var det dramatisk nok? Var det content? Det er content. Fedt.